Hvad laver I dog her? Laver I næsten ikke noget? Nej, må jeg komme indenfor her? Ja. Nej. Og I har lavet juletræ. Har I danset? Nej. Glæder I? Ja. Hvad har I lavet med det? Kød. Men kød, så er der ikke i december? Nej. Ej, hvor godt. Hvor er det hesten henne? Er det ikke en rideskole? Jo, Hvor er hesten henne? er det ude på bakken. Kunne de slet ikke være med? Der er lige blevet 2 døre, med. Vi har lige fået på fredag. Min gamle løver. Ej, slik. Jeg stræber hele december. Og jeg har så travlt. Jeg skal hele verden rundt. Det er slik. Er det ikke julegave-tid nu? Nej. Kan det være rigtigt? Ej, Det gør det, poser. Det gør det, poser. Hvad tror I her? Godteposer. Det må man ikke spise i december. Jo, men nu prøv at se min mave. Ha! Det må man godt. Hvad er det? Andesteg, og det ligger det hele lige her. Det er ikke overskud til at være helt spundet rundt. Nej. Og hvem er det, der har? Det er Gitte, der står her jo. Gæsten har lavet ønsker også. Ja, lad os se. Er der nogen her, der fortjener en godtepose? Ja.